den anden del af min barndomshistorie, jeg gerne vil snakke om, det er faktisk der, hvor det hele det starter for mig som barn, og det starter ud med det negative. Det jeg kalder den negative gruppering, den negative fraktion. Og umiddelbart, når jeg laver den her video, er jeg faktisk lidt i tvivl omkring, hvordan det sker. Men jeg er ikke i tvivl omkring det første minde med de negative. Det første møde med dem. Men jeg er i tvivl omkring, fordi jeg har prøvet at få hjælp nemlig fra andre mennesker, som kan læse noget, der hedder Akashic Records. Så jeg har prøvet at få hjælp til at finde ud af, om det, hvordan det skete. Og jeg er faktisk lidt i tvivl omkring, om det skete på et hospital. Fordi jeg skulle have fjernet, jeg tror det var polypper, eller jeg skulle have fjernet et eller andet. Ja, jeg tror det var polypper, jeg skulle have fjernet et eller andet. Om det så skete på hospitalet, fordi jeg skulle overnatte der, eller om det skete hjemme i hjemme på mit soveværelse i Græsted. Uanset hvad, så sov jeg. Jeg gik i seng, og så sov jeg. Jeg tror umiddelbart, at det var Græsted faktisk, at jeg bare gik i seng en aften, og lagde mit hoved på puden, og så faldt jeg i søvn. Og så vågner jeg op, hvor det er helt sort. Jeg vågner op, hvor det er helt sort, og så står der en gruppe af mennesker, som ligesom imødekommer mig. Jeg tror ikke, der er andet end en lampe nærmest, til ligesom at belyse dem og belyse os. Men ellers så det eneste, jeg kan se, det er kulsort rundt om os. Og så kan jeg tydeligvis huske, hvad manden sagde til mig. Og faktisk ham manden, alle andre gange, fra første del 1, den episode, så var der så var der rigtig meget telepatisk kommunikation. Men den her gang, når jeg mødtes med dem, og han snakkede med mig, så var det ikke, så vidt jeg kan huske, så var det ikke telepatisk kommunikation. Så var det dansk. Og umiddelbart, så tror jeg, han var en dansk general, et eller andet. Og jeg kan tydeligvis huske, hvad han sagde. Han sagde, er du klar til et eventyr? Er du klar til at forlade dit gamle, eller det gamle, kedelige liv? Og at der var sådan en helt salgstale, han kom med. De kom med. Og det var ligesom, at det var, ja, er du klar til et eventyr, og klar til at forlade det gamle, kedelige liv? Og at det var ligesom, at det skulle ligesom ses som et slags privilegie, at jeg var heldig, at de havde ligesom udvalgt mig, og jeg var speciel, og det er jo også manipulation. Jeg tror, at dengang så var jeg måske 6-7 år gammel, det jeg ligesom kan støbe sammen. Så de får dig til at føle, at du er speciel. Og det var ligesom det, der mødte mig. Og jeg havde ikke, så vidt jeg kan huske, så havde jeg ikke telepatisk kommunikation med ham. Og han snakkede dansk. Det er også vigtigt at forstå her, at som 6-7-årig, jeg havde ikke mulighed for hverken at forstå tysk, eller forstå et engelsk, eller et andet fremmedsprog. Det eneste, jeg talte, så jeg kan tale dansk, det eneste, jeg talte, det var dansk som 6-årig. Og det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt at tage det med. At jeg kunne ikke engelsk, jeg kunne ikke tysk, jeg kan ikke noget som helst andet sprog, fremmedsprog, end mit modersprog, som er dansk, på det her tidspunkt.
Men jeg afviser, og jeg siger nej. Jeg har ikke, fordi jeg er 6-7 år gammel, så min primære bekymring, det er for det første min familie og min mor. Altså, så jeg spørger, hvad med min mor? Og jeg får ikke noget, altså jeg kan ikke huske, hvad svaret var. Men når jeg ikke kan huske svaret, så er det, når jeg så tænker lidt og reflekterer lidt over det, så er det fordi, der ikke er noget godt svar. Altså, der er ikke noget fyldestgørende svar på, jamen, hvad med min mor? Fordi jeg ved ikke helt, hvad de tænker på. Altså, om det er noget med, at du bare kan erstatte din mor. Altså, det er bare noget, man kan erstatte. Fordi det er det ikke. Altså, så jeg afviste dem og sagde, jeg har ikke lyst til, hvad det er, I tilbyder. På baggrund af, at jeg vil rigtig, rigtig gerne have min mor, og jeg vil rigtig gerne have min familie. Og at det føles som om, der er noget galt med hele det setup. Så der var som sagt en dansk kulsort rum, der var belyst af en lampe måske. Og så står de, og der, så vidt jeg forstår, så var det en dansk et eller andet, som så talte om mig, og kom med den her salgstale. Og så stod tyskerne. Og det skal jeg også lige have forklaret, hvem de her tyskere er. Jeg kalder det den tyske fraktion. Så stod de, og jeg tror nok, at de har sorte uniformer på. Så vidt jeg kan huske, så har de sorte uniformer på. Og de står ligesom ved siden af ham. Ja, jeg skal nok komme ind på, hvor den her tyske fraktion kommer fra, og hvem de er. Men umiddelbart så vil jeg bare lige opridse det her minde, den her oplevelse. Og når jeg afviser dem, fordi jeg synes, der er noget galt der, og det er jeg faktisk rigtig, rigtig stolt af, jeg gjorde som barn. Det er rigtig, rigtig, når jeg ser tilbage på det, så er jeg rigtig, rigtig glad for, at jeg var så, at den lille version af mig, den lille dreng, han var så troet mod sig selv, at han bare sagde, hele det der show, I har opstillet her, den hopper jeg ikke på, og nej tak, og jeg vil gerne have min mor. Yes. Det er jeg faktisk rigtig, rigtig stolt af. Men det der sker bagefter, det er så, og det forklarede jeg også i første afsnit her, at når de så ikke kan manipulere dig, og manipulere din egen fri vilje til, at du går med frivilligt, jamen så er det der, hvor at de går ind og bruger tvang. Og det var desværre det, jeg også kan huske. At så, jeg kan ikke huske danske ord for det, men så tog de fat på mig. Altså, så tog de fysisk fat på mig. De her tyskere i de her sorte uniformer, så tog de fysisk fat på mig og holdt mig nede. Og så gik det så hurtigt, men så sprøjtede de et eller andet ind i armen på mig, som gjorde, at jeg sådan slukkede. Jeg var væk. Altså, godnat. Jeg kan ikke huske lige nu særlig meget af turen over til den her tyske fraktion, den her tyske deres base. Men jeg kan huske, hvad der mødte mig, når vi så kom ind på deres base. Og det er der, hvor jeg gerne lige vil træde tilbage, og så forklare, hvem de her tyskere er, for dem, som så ikke er blevet eksponeret til det, man kunne kalde alternative begivenheder i historien. Altså, at alt det, jeg forklarer her med de her tyskere, det giver kun mening, hvis det, der er sket i vores menneskehistorie, det vi forstår af 2. verdenskrig for eksempel, bliver omskrevet en lille smule. Så den måde, jeg vil prøve at forklare det på, i simple termer, det er, at ja, Berlin faldt i 45, og på overfladen så det ud som om, at de allierede lande vandt krigen mod Tyskland. Men der er også en anden måde at forklare den historie på, eller de begivenheder, uden at det bliver en lang historietime. Og så kan jeg linke og referere til en antropolog, en person, som går i dybden med det her litteratur meget bedre, end
jeg kan i de her få minutter. Fordi jeg vil gerne tilbage til min egen personlige oplevelse. Men jeg forstår, at det er vigtigt lige at præcisere, hvem jeg tror, de her folk i sorte uniformer var, som sprøjtede det her ind i mig, og jeg kalder det en kidnapning. Og det vil jeg fortsætte med. For jeg skal være tro mod mig selv, og ikke censurere mig selv. Men en alternativ historietime, det er til 2. verdenskrig, det er, ja, Berlin faldt, ja, de allierede vandt på overfladen, men det mest avancerede land op til 2. verdenskrig, det mest avancerede land var ikke Tyskland, var ikke USA, og det var ikke Frankrig, det var ikke Rusland, det var Tyskland. Tyskland var længst fremme. Så jeg tænker rigtig meget, at der var nogle galaktiske brødre og søstre, negative fraktioner, hvis man kan kalde det, som valgte udefra at satse på den hest, på den rytter, der hedder Tyskland og tyskerne. Og derfor så fik de rigtig, rigtig meget. De fik sådan lidt en teknologi-indspark eller indsprøjtning. De fik rigtig, rigtig meget. De fik antityngdekraftskib blandt andet, som der også, så vidt jeg forstår, er blevet lavet tegninger og skitser af de forskellige typer af antityngdekraftskibe, tyskerne de opfandt. Tyskerne er rigtig langt fremme i forhold til det, man kunne kalde spiritualitet. Sådan æterfysik, tror jeg, man vil kalde det i fremtiden. Fremtidens fysik vil man sikkert kalde æterfysik. Det er fysik i 5. og 6. dimension, osv. osv. Det var tyskerne rigtig, rigtig langt fremme med, op til og under 2. verdenskrig. Og det er allerede sådan mere normal, mere gængs viden, at tyskerne var en sådan slags industriel powerhouse. Altså de lavede virkelig kompetente ubåde, kompetente skibe, kampvogne, blitzkrig, alt det her. Og det ser ud som om, for lige at sætte knude, lave en ende på den her historietime, at efter 2. verdenskrig og Berlin faldt, så var der en admiral i den amerikanske flåde, som fik ordren at gå ned og fjerne en gruppe tyskere fra Antarktika. Og han sendte en hel armada, altså en helt kæmpe flåde, kæmpe amerikansk flåde, og han fik røvfuld. Fordi de tyskere, der ligesom, hvad kan man kalde det, migrerede ned til Antarktika og lavede baser i Antarktika i de her kæmpe naturlige undergrundshuler, så vidt jeg forstår det. De havde adgang til antityngdekraftskibe. Og jeg tror endda også, der er manifest, hvor du kan se, at der er ubåde, som har forsvundet fra den tyske flåde, som så forsvandt derned, så vidt jeg forstår det. Men alt det her, det er der en anden antropolog og andre, der kan forklare meget bedre i dybden. Men det er bare for at sige, den admiral, som havde til ansvar at fjerne efter 2. verdenskrig, den her tyske fraktion fra Antarktika, fik røgfuld. Og det bare den fakta ændrer rigtig meget af vores, altså verdenshistorie. Og det forstår jeg også udmærket, kan være meget voldsomt. Og så håber jeg, at folk de bare respekterer, at det er bare det, jeg tænker. Og dem, jeg har interaktion med, har jeg på fornemmelsen, at det er de her tyskere, kalder jeg dem. Også efter, at der er en, der har skrevet en hel bog. Den tror jeg også, jeg har refereret til i første episode. Han har skrevet en hel bog omkring en base dernede, der hedder Ny Berlin. Og han blev født nede i basen, og så kom han op til vores samfund heroppe på overfladen. Og jeg tror, han bor i Tyskland nu. Ja. Så det er ligesom slutningen på historietimen.
tror, der er en alternativ vinkel på 2. verdenskrig, og det er selvfølgelig faldt Berlin, men at det giver lige pludselig mening i bagklogskabens lys, hvorfor at NASA, de headhuntede tyske videnskabsmænd, og CIA, tror jeg også, har en historie, der er med grobund i tyske videnskabsmænd og andre, som så blev headhunted og fortsat deres arbejde derovre i USA. Og det vil også forklare i del 3, at mit vidnesbyrde vil være, at jeg har set fysisk, at der er en kobling mellem nogen i fordi det amerikanske militær er så kæmpestort, så er der en fraktion, måske en fraktion inde i en fraktion inde i en fraktion. En gruppe inde i det amerikanske militær, som har kommunikation, og jeg tror også kontrakt med de her tyskere, fra der er forholdsvis langt fremme rent teknologisk. Og det skal man have respekt for. Men de har kontraktarbejde med dem. Altså amerikanerne har kontraktarbejde. Så det jeg har set, og det jeg vil forklare i del 3, har kontraktarbejde med tyskerne, den tyske fraktion, nede fra Antarktika. Og hvis man skulle lave en eller anden form for power, magtstruktur eller magthierarki, så ser det rigtig meget ud som om, når jeg har set amerikanerne interagere med den tyske fraktion, så ser det ud som om, den tyske fraktion er lige det stykke længere fremme, er længere fremme end det amerikanske militær. Så magtstrukturen er ligesom tyskerne, den tyske fraktion, så kommer det amerikanske militær sådan nedunder. Så der er sådan en slags magthierarki. Ja. Og ja, det var ligesom kort historietime omkring 2. verdenskrig, og jeg håber, det gav mening. Og så vil jeg gerne gå tilbage til det første minde, oplevelse, der er negativt fra min barndom, hvor at de kom, da jeg lå og sov, i det her kulsorte mørke rum, ser det ud som om, hvor der kun var en lampe. Og så spurgte de mig, er du klar til et eventyr? Er du klar til at forlade det gamle, kedelige liv? Og det er ikke alle, som får den her mulighed. Og la. Det var det, den danske gut sagde. Og jeg tror, han var dansk, for vi talte sammen. Og så efter jeg sagde nej, jeg vil gerne have min mor. Der er noget galt her. Så gik de ind og lavede overgreb, og de tog mig fysisk, og så gik det så hurtigt. Men de sprøjtede noget ind i mig. Og så gik jeg selvfølgelig i panik for en stund, men så blev jeg lukket ned. Jeg kan ikke huske turen over til det, jeg tror, hvor jeg endte. Og det er på Antarktika. Jeg kan ikke huske turen derover lige nu, men jeg kan huske, når vi kom ind i basen. Og jeg tror, som sagt, så er der en, der har lavet en bog omkring Base Ny Berlin, som, så vidt jeg forstår, og det er ikke særlig meget, så blev han født i Base Ny Berlin, som er sådan en mindre version af den base, jeg tror, jeg endte i, som er New Swabia, eller Swabia-basen. Og jeg kan huske, når vi ligesom kom ind i basen, efter de havde taget mig fra Danmark til, eller hvordan det nu har foregået, fra Danmark til Antarktika, så kan jeg huske, en af tyskerne sagde, se hvad vi har fanget, agtigt. Og der refererede han lidt til mig. Så se hvad vi har fanget, se hvad vi har fået. Jeg kan ikke huske andre, om der var andre, de havde fanget, kidnappet. Det kan jeg ikke. Men det havde de sikkert. Og at det skal siges, det her, det er ikke kun sket for mig, det er sket for rigtig, rigtig mange mennesker. Tror jeg umiddelbart. Og det er derfor, det er vigtigt bare at snakke åbent om det. Ja. Så det var det indledende. Og det første faktisk, jeg kan huske, og det går langt tilbage, men jeg kunne ikke danne noget mening ud af det. Det var et sandfarvet værelse. Så sandsten.
at jeg har altid haft et eller andet minde om et sandfarvet værelse, eller et værelse, hvor at det ligesom er af sandsten. Så ligesom lidt den farve bag ved mig her med træbjælkerne, men bare i sandfarve. Og det har jeg aldrig kunne forstå, hvad det er for noget. Hvorfor har jeg oplevelser fra et... Hvad er det for et værelse? Hvorfor kan jeg huske det? Og det gik op for mig, da jeg så på taknemmelig vis på mirakuløs vis fandt den her ny base, Ny Berlin, hvor han har lavet tegninger. Ham, der er født i basen, og så kom ud som 15-årig. At han har lavet tegninger, og en af tegningerne, det var, hvor han viser, hvilken farve basen har. Nede, jeg tror stadigvæk, det er Antarktika. At nede under isen, så har du så sandsten. Så vidt jeg forstår det. Men det kan være, at jeg tager fejl selvfølgelig. Men det er det, jeg tænker umiddelbart. På stående fod. Og så har du sandsten nede under. Og det var så mit værelse. Og det minde har altid været med mig, men jeg har ikke kunne relatere det til noget som helst. Ja. Og når jeg er inde på værelset, de viser mig ligesom over til mit værelse. Og det første, jeg spørger om, fordi jeg er, som sagt, 6-7 år gammel, jeg er ikke så gammel, det er, hvor er min mor? Og det tror jeg er meget normalt. Så jeg spørger, hvor er min mor henne? Jeg vil gerne have min mor. Igen er deres svar ikke særlig følelsesgørende. Så det, de viser mig, det er, at der er 2 damer i grå uniformer. Og jeg kan ikke helt huske, om de siger, at det er begge 2 de nye mødre-agtige, der kan passe på dig. Eller om de decideret vælger en ud, som siger, det der, det er din nye mor. Jeg tror måske, det er det sidste, at de siger. Jeg tror måske lidt, at det er, at de valgte en ud og sagde, det her, det er din nye mor. Men de er alle sammen din mor, på en eller anden måde. På sin vis, så passer de alle sammen på dig. Og de har de her grå uniformer på. Og det vil give mening senere hen, når jeg så forklarer, hvad det har af betydning. Noget andet, jeg også kan huske fra basen, det er, som han også har beskrevet i hans bog med tegninger, det er en edderkop. Og det er ikke bare en lille edderkop, det er en kæmpe edderkop. Og der er andre, der har forklaret, med deres spirituelle eller oplevelser generelt, har de også haft nogle lidt ubehagelige interaktioner med de her edderkopper. Og det har jeg også haft. Og jeg kan huske, jeg ved ikke om det var da de følte mig ind på mit værelse, eller om det var senere hen, når jeg først var blevet indlogeret. At de viser mig den her edderkop ved sådan en slags gang, ligesom han har tegnet i hans bog. Og da jeg først så billedet af edderkop, han havde tegnet, så gik jeg også, så kunne jeg næsten, så blev jeg nødt til at slukke for computeren, fordi jeg kunne slet ikke, fordi det bringer så mange minder frem, at se de der tegninger, og læse det, han har skrevet. Så jeg har stadigvæk ikke læst hele hans bog. Fordi det er faktisk kort, fordi det frembringer så mange minder. Men edderkoppen kan jeg huske, at jeg igen havde telepatisk kommunikation med, og den er stor. Så det er ikke en lille edderkop, det er ikke en lille stankelben. Altså jeg ved ikke hvor meget, 1-2 meter, du kan se tegningen i hans bog. Den er forholdsvis stor, og man bliver forholdsvis bange for den. Og den spurgte konstant igen og igen og igen, gentagende, er du en fjende, er du en fjende, er du en fjende, er du en fjende. Så jeg tror, den edderkop blev brugt til at vogte selve basen. Så den var simpelthen blevet programmeret. Ikke så meget af tyskerne, jeg tror ikke, de har mulighed, men jeg har respekt for, hvor langt de er fremme. Men jeg tror ikke, det er tyskerne, der har lavet det her dyr, væsen, monster.
Jeg tror mere, det er dem, der støtter tyskerne, som ligesom har givet dem den her edderkop som slags forsvarsværn. Og de er meget ubehagelige, for at se det på godt dansk. Og jeg kommer også til at forklare senere hen en oplevelse, jeg tror, jeg har haft med edderkoppen, men det er så traumatiserende, så det vil komme senere hen. Ja. Så er der noget interessant i basen. Okay, så det er simpelthen, nu er jeg blevet kidnappet, nu er jeg på, jeg tror, på Antarktika, nede i en base, Swabia, jeg tror ikke, det er Ny Berlin, jeg tror, det kan godt være, det Ny Berlin, en af deres baser dernede, og så er det ligesom, at jeg skal begynde at vende mig til, lyder det lidt som om fra deres side, at nu er det her, jeg er, og din mor, jamen, det er bare ærgerligt, nu har du en ny mor herover, og de passer på dig, de her kvinder i grå uniformer. Slut. Det skal siges, at de her tyskere er meget disciplinære i deres opdragelse. Ikke bare børn, men hele deres generelle, det man kunne kalde livsfilosofi, de er enormt disciplinære. De går meget ind for afstraffelse, også fysisk. Ja. De går ind for magt og kontrol, og ja. Ja. Så jeg skulle ligesom bare vende mig til, at det var mit nye hjem her. Og så har jeg selvfølgelig masser af minder omkring bare at være på værelset, og det her sandfarvede, sandstenede værelse, og det var så det, hvor der måske er et skrivebord og en seng, og det er slut. Noget andet, der er interessant, det er farvekoder. De går meget op i farvekoder, og jeg har som sagt ikke særlig meget forstand på de her farvekoder, men allerede inden jeg kunne huske det her med, at jeg har været nede i en af deres baser på Antarktika, så havde jeg allerede underbevidst, så havde jeg allerede en idé om, hvad de her farvekoder betød. Men jeg vidste ikke igen, ligesom med det sandfarvede værelse, hvor at jeg vidste fra, at de her farver, de var ligesom sat sammen med forskellige personlighedstyper. Så ligesom du har inden for normal overflade med jordnær psykologi, har du det, man kalder ocean score eller ocean profiler. At du har sådan nogle bestemte personlighedstyper, man ligesom passer ind med en andre. Og det er åben, conscientious, agreeable, neurotic, og så mangler jeg sikkert en, men noget af den stil. Og de har noget lignende nede, så vidt jeg forstår det, nede i deres baser, som er underbygget eller understøttet af deres fysik, som er 5., 6., 7. dimensionel fysik. Det er vel, jeg tror også han beskriver det i bogen, det kan jeg godt lide, det udtryk i fremtiden. Altså, fysikken i morgen vil sikkert hedde æterfysik, at man vil begynde at introducere den her idé om æteren, at det er bare en anden dimension, men det er lige så virkeligt. Så deres personlighedstyper er ligesom bundet op på farvekoder, så vidt jeg forstår det, som du så får tilegnet, når du er født dernede, eller som mig, når du kommer derned, og skal integreres i deres kultur og deres samfund. Og i bogen, så viser han noget, han kalder face light. Jeg ved ikke, hvad det vil blive oversat til på dansk. Et slags lys, så du kan lyse bag din pandelap, og så kan du se de primære farver, du tilhører. Og det vil sige rød, så du kan lyse bag din pandelap og se, hvilken primær farve du tilhører. Og derved kan du se, hvilken personlighedstype du er. Og jeg tror ikke rigtigt, du kan ændre de her farver, du har bag din pandelap, når du så lyser med det her specielle lys. Jeg tror, han kalder face light. Og det går de meget, meget op i.
Og jeg vidste allerede inden, fordi det her minde om, at jeg har været nede på deres base, det kom i, nu skriver vi marts 2023, og jeg tror, det var først i november, måske december i 2022, at jeg blev eksponeret til hans bog, og jeg fandt ud af, at jeg også har været dernede. Fordi jeg fik så mange minder frem af de tegninger, han havde lavet. Og det priser jeg mig lykkelig for, fordi så kan jeg hele mig selv. Men jeg vidste allerede inden der, hvad farvekoderne stod for. Så rød, det er den her mere vrede, aggressive personlighedsprofil, som egner sig godt, så vidt jeg forstår det, til militærbrug. Så hvis du er født dernede, og de lyser bag din pandelap med det specielle lys, det er facelight, og de så kan se, okay, du har rødt lys bag din pandelap, eller pandelapper, jamen så skal du trænes op på en bestemt måde dernede, på baggrund af det. Og så, så det er den ene. En anden farve, som jeg tror ham i bogen var selv, det er orange. Og jeg forstår ikke helt den der farve orange, at den er mere den der bedrøvede farve. Men jeg kan huske også den blå. Den blå er den her kærlighedsfarve og kreativ farve, så jeg forstår det. Og så tror jeg også, der var en lyserød, men jeg er ikke helt sikker. Og jeg tror enten, at jeg fik farven, når jeg så blev indlogeret dernede, og jeg skulle integreres i deres kultur, så skulle jeg også have en farvekode, ligesom alle andre. Og jeg tror nok, jeg fik blå eller lyserød. Og jeg tror måske også, der er en grøn farvekode, jeg er ikke helt sikker. Men jeg tror, jeg fik blå eller lyserød farvekode, så det vil sige, at den der fluffy duffy, kalder jeg det lidt, kreative, åndagtige personlighedsprofil dernede. Og det gør også, at jeg kan huske i specifikt i cafeteriet dernede i deres base, at der var et tidspunkt, hvor der var en gruppe, jeg ved ikke om de drenge, de var på min alder, men de var i, du får også en uniform eller en dragt tøj med den farve du er, så folk de hurtigt kan identificere dig. Som blå, orange, grøn, rød, hvad det nu det er, de har dernede. Og der var jeg kan huske specifikt, der var en gruppe røde drenge, som ligesom skal opdrættes i at være de her soldater og aggressive. Og jeg tror, der er et eller andet, der er nogle regler med, at de røde må godt drille, hvis man skal sige det sådan, og mobbe og være lidt væmmelige måske, over for nogle bestemte farvekoder, så for eksempel orange, men det må det ikke over for de blå og de lyserøde. Og jeg tror, det er sådan en slags beskyttelsesrolle, du så bliver optrænet i som barn, at hvis du så er rød, så skal du så have beskytterrollen for de blå og de lyserøde, hvis der er de der lyserøde. Det er jeg ikke helt sikker på. Og det kan jeg huske, der var sådan en hel interaktion der i cafeteriet. Og hele stemningen også i det cafeterie, det er også, som han også beskriver i bogen, altså det er meget nedladende over for dem, der bor på overfladen, og det er os. Altså, det er mig selv. Og vores samfund. Og hvor meget vi ikke ved, og det kan de da godt have ret i. Og hvor meget vi er lukket ned, og hvor meget vi er dit, dut og dat. Men det er den fornemmelse, du får, det er, at de er meget, meget nedladende, og de er meget hånende over for os på overfladen lidt. Og jeg tror, de ser sig selv som lidt separat fra vores samfund. Og det ved jeg ikke, om jeg vil gå ind i. Det kunne man jo godt argumentere for imod. Så det var det. En anden episode i cafeteriet, og der er rigtig mange, så jeg tror, jeg bliver nødt til at opfølge, men hvis jeg husker flere detaljer, så kan jeg også komme med en opfølgende video. Men umiddelbart, det jeg kan huske, som ligesom står klart i min hukommelse, det er den her lemur, vil jeg kalde den på dansk. Og det er også, det er helt vildt. Men i cafeteriet, så ligner det, at den her lemur, og jeg ved ikke, hvordan du skal beskrive det, det ligner en slags abe, det ligner
nogen, der har sat deres eget dyr sammen med forskellige lemmer, og I skal prøve at se bogen, fordi bogen forklarer og viser bedre, hvordan den her lemur ser ud. Men den har jeg også set. Og jeg fik at vide, at det var en stakkels sjæl, som var fanget inde i, hvad man kunne kalde Frankensteins monster. Undskyld, jeg er lidt ond. Med det her lemur-agtige ansigt. At det var, hvis du ikke opførte dig ordentligt, virkelig ikke opførte dig ordentligt, så blev du disciplineret, og så tog de det, der er essensen af dig, din sjæl, og smed den ind i den her lemur. Og det, der er interessant, det er også, at jeg fik at vide, at du må ikke gå for tæt på lemuren, fordi så bliver den bange, og så løber den væk. Så det vil sige, den sjæl, der er fanget inde i den lemurs krop, det her Frankensteins monsters krop, dens frygtsystem er kørt helt op, tror jeg. Så når du går tæt på den, jamen, og hvis du går for tæt på den, så går den helt i panik og bliver bange og løber væk. Og jeg ved ikke, om de viste mig i kafeteriet, når vi så stod i kø til at få mad. Hvad der ville ske, hvis du gik for tæt på. Men jeg kan bare huske, at jeg fik at vide, at det var sådan, det var. Ja. Og hvad så er det næste, jeg kan huske? Jo, det næste, jeg kan huske, det er, at den her, at alle skal arbejde. Så der er ikke nogen undtagelser, om du er barn, om du er, hvad du nu er. Altså, så bliver du, også fordi jeg tror, jeg er 6-7 år på det her tidspunkt. Så det er sådan lidt, hele den interaktion, jeg har med dem, der har de behandlet mig som voksen. Så de har ikke behandlet mig særlig meget, synes jeg, som forældre eller voksne vil behandle et barn. Altså, de har behandlet mig, som om jeg er en voksen. Og der er ligesom ikke nogen undtagelser med. Jeg tror ikke, jeg gik i skole som det første, faktisk. Jeg kan ikke huske noget om, jeg gik i skole, som der også er en form af dernede. Men meget anderledes selvfølgelig. Men jeg kan huske det her med, at jeg også skulle arbejde, og jeg fik noget bestemt arbejde, jeg skulle lave. Og det, jeg skulle lave, det var simpelthen at flyve rundt i noget, som han også har beskrevet i hans bog, med billeder og det hele. De her Beresheven-sæder. Jeg har faktisk kigget på nogle af de videoer, jeg har lavet, fordi jeg har prøvet at forklare min historie rigtig mange gange efterhånden, og jeg har svært ved at være tilfreds, fordi jeg vil gerne have alt med. Men der er faktisk en video, hvor du kan se de her kugler flyve rundt, som jeg også kan vise eller linke til bag mig, når jeg sidder og optager lige her i rummet. Og de her Beresheven-sæder er også en meget avanceret teknologi. Jeg tror, de har fået fra dem, der støtter tyskerne. Jeg tror altså ikke, det er tyskerne selv, der har lavet det. Så jeg tror, det er noget, de har fået foræret. Og det var mit arbejde. Mit arbejde var at tage den her, som han også beskriver i tegninger i hans bog, den her slags hjelm eller hue på, og sætte mig i det her sæde. Og det ser ud som om, det jeg kan huske, når jeg kommer ind i lokalet, at det er koblet på en gammel computer. Så det jeg kan se, det er sådan en slags base-farvet computer. Og vi er i omkring 2000-2001. Så det er ikke sådan en særlig high-tech, avanceret computer. Så vidt jeg kan huske, så er det bare base-farvet, stor, stationær PC. Men den er så koblet op med kabel til det her Beresheven-sæde. Som du så sætter dig i. Og så tager du den her hjelm på, eller hue på, som gør, at du får de her fysiske sensationer af at være der, hvor du så flyver hen. I de her kugler, de her orbs. Og den her, det bruger en meget avanceret form for fysik, vi ikke forstår her på overfladen endnu. Men både de positive fraktioner og de negative fraktioner har en version af den teknologi. Men det er det, jeg kan huske. Det var mit arbejde. Det var simpelthen, og jeg tror, indsamle data om os, altså sådan adfærdsmæssige data om os på overfladen.
Og jeg kan huske nogle specifikke eksempler. Jeg kan huske især en dame, jeg ved ikke, om jeg skulle holde øje med hende, eller om jeg skulle sende hende tanker. Jeg tror måske desværre, altså hvis jeg skal være helt ærlig, og jeg skal nok opfølge, hvis jeg kan huske mere. Jeg tror desværre, og jeg vidste ikke konsekvenserne af. Jeg vidste ikke, at jeg faktisk gik ind og manipulerede hende her kvinde på overfladen, altså meget voldsomt. Så hun troede, hun hørte stemmer, og hun troede alt muligt. Men det er det, jeg tror, jeg skulle, så vidt jeg forstår det. Det er, at jeg skulle prøve at se, hvordan hun vil reagere. Og hvis jeg sendte hende et eller andet, eller hvis der blev sendt noget til hende, og så skulle jeg prøve at monitorere hende i det her Beersheba-sæde-agtigt. Det er det, jeg tror, og det er det, jeg kan se. Og så kan jeg se, at hun går i rødt. Og jeg kan se, jeg tror, at det er New York, eller det er en anden stor by i USA. En af gangene, hvor jeg flyver rundt. Og jeg har fuldt ud kontakt til det der med telepati igen, til hendes tanker, så jeg ved, hvad hun tænker, jeg ved, hvad hun føler, jeg er ligesom koblet på det. Og hun er i en enorm depressiv tilstand. Og jeg tror også, jeg prøver at sende hende forskellige ting og tanker og sådan nogle ting. Og i bagklogskab, altså, og det har måske ikke været så godt. Men det er det, jeg tror, jeg har gjort. Og så at den information fra det sæde, jeg så har siddet i, så er blevet samlet ind til den her meget traditionelle computer. Så den var ikke særlig interessant i forhold til fysikken, der understøtter det her med, at du kan flyve rundt i det her orbs, som også er fløjet rundt i det her lokale, som jeg håber og krydser fingre, var de positive. Og så kan jeg huske et tidspunkt, jeg kigger over på min sidemand, hvor han sidder i samme sæde med den der hue på, eller hjelm, hue lidt. Og det kan jeg huske. Og noget andet, jeg kan huske, som er, og det har jeg også prøvet, altså der bliver jeg en lille smule fornærmet. Fordi jeg kan huske, jeg fik at vide, jeg fik ros. Og jeg tror, jeg ville rigtig, rigtig gerne ros for de voksne. Så jeg kan huske, at jeg er blevet rigtig, rigtig glad for, at jeg fik ros. Men du er rigtig, rigtig god til at samle data ind, og du er rigtig, rigtig god til det her arbejde, og alt det her. Og så finder jeg sgu ud af, at i ham, manden, som blev født i Base Ny i Berlin, at det sagde de også til ham, når han skulle arbejde i det her, med den her teknologi, og indsamle data, og være i det her Beersheba-sæde. De sagde fuldkommen det samme til ham. Det her med, at du gør et rigtig godt stykke arbejde, og ja. Og det bliver jeg sgu lidt fornærmet over. Fordi så, nu prøver jeg at lave sjov med noget, der ikke er så sjovt, men så føler jeg mig sgu endnu mere uduelig. Altså, nu troede jeg lige, at jeg var god til et eller andet. Og det viser sig så, at det siger de bare til alle, at du gør et godt stykke arbejde. Så det er bare manipulation. Så du føler, at du er noget værd. Fedt. Ja. Sådan er det. Godt. Og så er der en interessant fornemmelse og følelse, jeg havde dernede, fordi jeg kommer fra overfladen og kom ned til basen, hvor ham, der har skrevet bogen om hans oplevelser, han blev født i basen og kom op til vores overflade samfund. At fordi jeg blev født på overfladen og kom ned, så fik jeg meget den der, hvad kan man kalde det, klaustrofobiske følelse. Jeg fik rigtig meget lige pludselig, efter at have været der. Jeg tror, jeg har været der en uge, eller nogle uger i hvert fald. Jeg tror, vi snakker på ugebasis. Og jeg skal nok opstøtte med, hvordan det så kan foregå. Uden at dine forældre ved, hvor du er henne. Det skal jeg nok forklare os, hvordan jeg tror, det hænger sammen. Og det har noget med vores tidsbegreb at gøre. Men bare for at fortælle, jeg fik rigtig meget udetrang lige pludselig. Fordi jeg er født på overfladen, så er jeg vant til at bare kunne gå ud i naturen og få frisk luft og se himlen og stjernerne og det hele. Og fordi
de bor inde i en base, så kan du ikke bare gå udenfor. Og det må du heller ikke. Og det forklarer han også i hans bog, så der er en mulig sæt ud som forlystelser og forskellige aktiviteter, du kan gøre for at prøve at flyve rundt i de her Barry Shevin-sæder, i de her kugler, altså orbs, man kan se på nogle af de videoer, jeg har optaget, for at lindre den der udetrang lidt, man har. Men det hjalp ikke særlig meget i mit tilfælde. Jeg havde stadigvæk en enorm trang til. Det er ligesom, hvis du har været for meget indendørs. Altså, så får man lige pludselig, især når du er 6-7 år gammel, tror jeg var, så får du lige pludselig sådan en trang til at komme udenfor og lege, eller du ved. Men det synes jeg er sådan en lidt interessant, sjov detalje. Jeg kan huske den fornemmelse. Ja. Så. Enden på den her episode, den her oplevelse nede på den her base, slutter ligesom af med følgende. Jeg tror, jeg har været der måske højst nogle uger. Jeg tror ikke, jeg har været der måneder, men det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg har været der mere end nogle dage, og måske nogle uger, og jeg ved ikke med måneder. Og der er et tidspunkt, hvor jeg er dernede, hvor at jeg simpelthen ikke kan holde til det længere. Og så begynder jeg at skære mig lidt ud, og jeg bliver meget oprevet og ked af det, og jeg spørger efter igen min mor, fordi jeg er 6 år gammel. Jeg er et barn. Og jeg synes ikke, det er... Jeg tror, de prøver at spise mig lidt af med det der kvinder i grå uniformer, at jamen, så kan hun trøste dig, og de hjælper overhovedet ikke. Altså på et eller andet tidspunkt, så du kan ikke erstatte din mor. Altså det forhold, det kan du ikke, og jeg ved ikke, hvad de helt tænker. Og det har konsekvenser. Så jeg bliver smidt ind. Jeg tror nok, jeg bliver smidt ind på mit værelse, og så kan du være der og skide ud der. Og som sagt, så er de enormt disciplinære i deres livsfilosofi. De går meget op i disciplin og afstraffelse. Så jeg skærer imod, jeg er ked af det inde på min værelse, og jeg spørger til min mor, og jeg vil ikke mere. Det er slut. Jeg vil hjem. Jeg vil tilbage. Og det har konsekvenser, så jeg lægger mig og er ked af det, og falder i søvn på værelset. Det er altså en farvet værelse. Værelse lavet sådan af sandsten, udhugget af sandsten. Og så kommer de ind på mit værelse, mens jeg ligger og sover. Og jeg ved ikke, om det er dag og nat, fordi det er rimelig svært at finde ud af, fordi du er nede under en base. Men det kommer ind, når jeg ligger og sover. Og de har den her irriterende, kæmpe store edderkop med. Og den kommer simpelthen og hiver mig ud af sengen. Og traumatiserer mig og slæber mig ud af værelset. Og det er så traumatiserende, men grunden til, at jeg kan huske det, er, fordi jeg har haft mareridt. Jeg ved ikke, hvor mange forskellige steder efterhånden omkring den her edderkop. Fordi den er så væmmelig, og den er så stor, og fordi det er så uhyggeligt, ligesom den store grå hjemme på mit værelse i Græsted. Altså, det er så væmmeligt, den her kæmpe edderkop, når den så kommer ind og bare decideret tager dig i benet og bare, eller hvordan den nu tog mig, jeg tror den tog mig i benet og bare slæber mig ud af værelset. Fordi nu skulle jeg disciplineres. Ja. Og det traumatiserede mig fuldkommen. Og så kan jeg sgu ikke huske så meget andet, end at nu skulle jeg et andet sted hen. Så nu skulle jeg ikke være i den her base længere, fordi jeg havde udskaret mig. Jeg havde været en uartig dreng, eller hvordan de nu ser det, og jeg skulle disciplineres. Og jeg skulle et andet sted hen, i et andet program nu, som så bliver den næste episode, jeg vil prøve at forklare,
hvor jeg bliver flyttet over til det, jeg tror er en nordamerikansk base. Ja, og det bliver episode 3, hvor jeg vil forklare, hvad jeg så oplevede på den nordamerikanske base. Og det var ligesom kort min oplevelse med, jeg tror Swabia eller Ny Berlin basen nede på Antarktika, som jeg er blevet bortført eller kidnappet og blev taget hen for ligesom at blive en del af deres samfund og blive brugt af dem lidt. Ja, der er lige 2 ting, jeg gerne vil forklare. Så den ene ting, som jeg vil forklare også, det er, at der er rigtig mange andre små ting, der faktisk er vigtige. Nu kommer jeg lige i tanke om en tredje ting med basen. Blandt andet, der er faktisk mere end 3 ting. Så jeg kommer lige med noget opfølgende omkring basen. Blandt andet maden. Det han beskriver i bogen, er meget af den samme mad, jeg også. Og jeg kan huske især de der vitaminpiller, altså slags vingummier, som du kunne rende rundt og spise af. Så jeg kan huske madkulturen, og jeg kan også huske, eller mangel på madkultur. Der er ikke nogen madkultur. Så kan jeg huske, og det er meget, meget specifikt, men grunden til, at jeg kan huske det, er, fordi jeg sagde det til min mor, tror jeg, eller min far, mine forældre, da jeg var hjemme i Græsted igen. Og det var, at man får at vide dernede, og det har ligesom fulgt med mig, når jeg så kom hjem igen, at du må absolut under ingen omstændigheder have metal på kroppen, fordi metal går ind og interfererer med dit felt på en eller anden måde, så du ikke har samme evner eller gaver, som du så kan udvikle på rent spirituelt, eller hvad man nu skulle kalde det, i deres æterfysik. Så det går ind og interfererer, for eksempel, noget mere håndgribeligt måske, med telepatisk kommunikation, tror jeg, måske er mere håndgribeligt, altså sådan de så det. Og derfor så må du ikke blive fanget med metal på kroppen. Så noget med lynlåse må du ikke have, og bælter og lignende må du ikke have på kroppen. Under ingen omstændigheder. Og det har konsekvenser, og du bliver afstraffet og disciplineret, hvis du har. Og det fulgte med mig hele vejen, når jeg så, spoiler alert, men jeg er blevet reddet. Og jeg er blevet ligesom, jeg kom ligesom hjem igen til Græsted i min seng. Og det skal jeg nok forklare, hvordan jeg tror, det fungerer. Og det bygger på, hvordan andre forklarer, hvordan de tror, det fungerer. Som resonerer med mig. Men jeg kan huske specifikt, at jeg sagde til min mor, tror jeg, da jeg skulle have jakke på, at den der lynlås, der er lavet af metal, eller et bælte, eller noget andet af den stil, da jeg var kommet hjem, det må jeg ikke have på. Jeg må ikke have metal på kroppen. Og hvis du lige... Men det blev bare afvist, jo, fordi dine forældre tænker bare sådan, jamen, det lyder lidt underligt, og hvor har du hørt det fra? Eller hvis det overhovedet bliver opfulgt med et spørgsmål. Jeg tror ikke, det bliver taget seriøst, men igen med bagklogskabens lys, hvor havde jeg fået at vide, at jeg ikke måtte have metal på kroppen? Der er jo ikke nogen her i vores overfladesamfund, som siger, at du ikke må have metal på kroppen. Fordi så vil det opfølgende spørgsmål være, jamen, hvad mener du med det? Selvfølgelig må du have metal på kroppen. Jamen, hvad skulle det have af konsekvenser? Men dernede på den base, så har det konsekvenser, fordi de arbejder med æteren eller æterfysik. De arbejder med de spirituelle dimensioner, som vi er blevet røvet fra og blevet fortalt op på vores overfladesamfund ikke eksisterer. Men det arbejder de med dernede, og når du skal udvikle dine gaver som bare en telepatisk kommunikation, whatever, alt det jeg ikke ved og har forstand på, så går det ind åbenbart, tror de, og det har jeg ikke forstand på, men så tror de, at det går ind og interagerer med dine evner på en eller anden måde. Og det synes jeg er en sjov lille detalje,
som måske også kan hjælpe andre. Fordi jeg vidste lige med det samme, den der lynlås, den må jeg ikke have på, eller bælte, eller hvad det var. Det har konsekvenser, og jeg bliver disciplineret og afstraffet, hvis jeg bliver fanget med den lynlås. Og det er bare sådan noget, der bare bliver, jeg bebrejder ikke mine forældre, fordi hvor skal man vide det fra, men det bliver bare viftet væk. Sådan, men det er bare god fantasi. Du har bare en god fantasi, eller selvfølgelig må du have metal på kroppen, selvfølgelig må du have en lynlås på. Hvad snakker du om? Så er der også en film, de viser dernede, som har sataniske, for at sige det på en pæn måde, undertoner, og den har ligget hos mig, og ligger stadigvæk hos mig, og især som barn havde den et enormt indtryk på mig, og han har også beskrevet den i bogen, og jeg kan næsten ikke bladre igennem hans bog, hans pdf, fordi det jeg kan huske af den, det er, at jeg ser en lignende film, hvor at du følger en dreng, jeg ved ikke, i bogen hedder han Walter Fefe, eller et eller andet i den stil, Walter et eller andet, hvor du følger en dreng, og du ser ham vokse op på basen, noget af den stil, og så bliver du introduceret til en mor, som er i grå uniform, som er meget, meget voldsom over for den her dreng, og er meget afstraffende. Igen, og slår og er ubehagelig og sådan lidt i den stil. Og det gør også straks, når du er barn, så associerer du korrelerer moren, du ser i filmen, der afstraffer og er hård og væmmelig over for drengen, sønnen. Det korrelerer du med de kvinder, du så ser, der går med samme grå uniform. Og det gør bare, at du har en respekt for de kvinder, og det tror jeg også, det gør du bevidst. Så du også har respekt for kvinderne i de grå uniformer. Fordi du har set, hvad der sker, hvis du ikke respekterer dem. Så sker der måske det, du har set i filmen. Hvad er der så? Jo, i filmen, så kan jeg huske specifikt, der er et tidspunkt, hvor drengen bliver introduceret til det, jeg kalder en slags præst, hvor han har sådan et 70'er hår, sådan Beatles hår lidt hertil. Og grunden til det, stadigvæk bliver så påvirket, eller blev så påvirket af det også som barn, er fordi han ser så normal ud, og så venlig ud. Så han ligner ikke en psykopat. Han ser ikke ud som, han er en morder, eller voldsom. Han ser rigtig, rigtig venlig ud. Og han ender så med, fordi drengen, tror jeg, har lavet noget, han ikke skulle have gjort, nogle forfærdelige, nogle lidt, han har gjort nogle forkerte ting, så skal han igen straffes, og så bliver man introduceret til ham med det her Beatles-hår, som ser sød og rar ud, men han slår simpelthen drengen ihjel i filmen, med en økse eller hvad det er. Og du ser drengen, du har fulgt igennem hans øjne. Du ser drengen blive parteret, og rigtig mange andre ting. Og der har jeg bare et spørgsmål til mig selv, at det må du ikke vise på film. Her på jeg kalder det vores overflade samfund nu, lidt. Du må ikke vise folk blive slået ihjel på film. Så hvor har jeg som barn set den her film henne? Det synes jeg er et godt spørgsmål. Men den havde et enormt indtryk. Og jeg tror, du skal ikke være psykolog for at forstå, hvorfor du viser et barn det. Og det er fordi, der er rigtig mange budskaber, men du kan opsummere det med, at du skal bare gøre, som der bliver sagt. Så det var sådan nogle små, små detaljer. Og der er selvfølgelig flere detaljer. Men det var sådan nogle af de detaljer, jeg kan huske fra min oplevelse dernede. Og som sagt, så
blev jeg oprevet, og jeg havde svært ved at være dernede, og jeg spurgte efter min mor, og jeg blev smidt ind på mit værelse. Så kom edderkoppen når jeg lå og sov, og trak mig ud, og jeg gik totalt i panik. Det er sådan, fordi jeg har haft mareridt efterfølgende med edderkoppen. Så jeg er blevet meget sådan lidt, traumatiseret, kan man måske godt kalde det. Og så blev jeg overført fra basen i Antarktika, fra Swabia eller Ny Berlin-basen, til en base i Nordamerika. Og det bliver så episode 3. Og det sidste, jeg vil sige, det er det der med tid. Hvordan kan alt det her foregå? Og grunden til, at jeg ikke har kunnet integrere det her, det er fordi, alt det, der er sket, og alt det, jeg vil forklare også fremadrettet. Grunden til, at jeg ikke har kunne forklare det, det er fordi mit tidsbegreb, og det tidsbegreb, jeg har heroppe på overfladesamfundet, det er, at tid er lineært. Sådan start og slut. Men tid er ikke lineært. Så vidt jeg forstår det, så er tid cirkulært. Og du kan bøje tid. Du kan gå frem og tilbage i tiden. Ligesom et populært eksempel, eller for at forstå det bedre, tror jeg vil være Back to the Future. At du har mulighed for at køre forskellige, også parallelle tidslinjer, og du kan konvergere tidslinjer, og du kan gå tilbage i tiden. Også. Og der er selvfølgelig rigtig mange spilleregler, love, der indtræder der, som ikke er så interessant for min historie lige nu, andet end både de positive fraktioner og de negative, og vores galaktiske brødre og søstre arbejder med, at tid, tror jeg, efter min mening, kan bøjes, at tid er cirkulært, og du kan gå frem og tilbage i tiden, og at der er de her parallelle spor, eller parallelle tidslinjer, du også kan tune ind efter, som jeg faktisk er rigtig, rigtig god til, åbenbart. Men det bliver en anden episode. Men ja, og det er det, der kan forklare, og det var derfor, jeg ikke kunne integrere alt det, der var foregået indtil for nylig, fordi jeg er blevet nødt til at høre folk som ham der, Tony Rodriguez, forklare det der med, at hele hans oplevelse, hvis man skulle forklare det i lineær tid, så når han blev taget fra sit værelse, tror jeg nok også det var, så er der kun gået 15 minutter, tror jeg, han forklarede, i sådan lineær tid, at det folk skal forstå. Men i virkeligheden, så har du været væk, jeg tror i hans tilfælde har han været væk i 20 år, eller andet, i den stil. Jeg kan ikke huske det. Fordi tid er ikke lineært, tid er cirkulært. Og du kan bøje tid, ligesom du kan bøje lys. Yes. Og det er det, man arbejder med. Og det er derfor, det er så svært. Det er så svært at vide, hvad der foregår. Hvis man tænker tid lineært, hvis man bruger den byggesten. Fordi så vil man ikke kunne forstå, og jeg har ikke kunne forstå, for at blive bare en banehandel, som er et godt råd, jeg får at vide. Jeg er blevet nødt til først at udfordre hele konceptet med tid, selve mit tidsbegreb, blev jeg nødt til at udfordre for at forstå, hvordan de her minder, de ligesom kan sættes sammen, og hvad det er, der er sket med mig personligt. Så det var det. Og næste episode bliver den nordamerikanske base, hvor jeg er blevet overflyttet. Så tak fordi du så med.